Jeg vil gerne se, om det, jeg havde lært igennem studiet, om det er noget, jeg egentlig kan bruge i virkeligheden. Samarbejde med UCN, det er rigtig godt. Vi har især aftaget rigtig mange praktikanter, og det er ligesom en del af virksomhedens måde at både at få ny input, men også at få nye ansigter ind i huset. Når vi tager en praktikant ind, så er det egentlig på lige fod som en, der er fastansat her. Forskellen er, at man er her i en kortere periode, men man har egentlig de samme typer af opgaver. Som praktikant, så prøver jeg altid at finde et sted, som jeg kan udfordre mig. Jeg vil gerne se, om det, jeg havde lært igennem studiet, om det er noget, jeg egentlig kan bruge i virkeligheden. De har nogle kompetencer omkring udvikling, og især omkring nogle teknologier, som vi bruger meget her i huset. Så er det klart, at det er vores opgave, når de så kommer ind i huset og bygger videre på de kompetencer. Da jeg begyndte som praktikant, så følte jeg ikke, at jeg ville bidrage så meget. Men fordi opgaverne var så detaljerede i forhold til, at det er kunderelateret, så kunne jeg anvende de ting, jeg har lært igennem mit studie på et reelt situation. Praktikanter fra UCN, de er meget praktiske, og de kender til hands-on, hvordan tingene virker.